Godmorgen alle sammen. Klokken er 10. Jeg skal nå ret meget i dag. Ja, så jeg skal op og i bad. Så jeg skal lige stå op og ja. Så må jeg i bad. Og så tænder og sådan noget. Så kommer jeg tilbage bagefter. Jeg har været i bad. Og jeg føler mig meget mere frisk allerede. Så nu skal vi finde ud af, hvad jeg skal have på. Så fik jeg tøj på. Og nu skal jeg til at gøre mig klar. Så ja. Husk solcreme. Vil du sige hej til min vlog? Hey vloggen! Hej. Jeg er blevet færdig med at lægge make-up, og jeg snakker med Ellen. Vi var lidt imellem at tage Amagercenteret i Fields, men vi tager Amagercenteret. Så vi ses, når vi er der. Vi ses, Koko. Jeg skal lige se mit apotek. Hey, jeg hedder Ellen, og vi er på vej i Amagercenteret for at købe ind til en gave til mig. Vil du ikke tage din telefon? Okay, vi er i Amagercenteret nu. Og skal vi tage normal? Ja. Vi tager lige normal. Jeg skal have nogle taxi wasted. Hvad skal vi have? Ej, Sådan nogle hårde stikker. sådan til byen. City Vision. Det gør jeg så ikke. Okay, vi har fundet sådan en Sabine-kappen der. Har du husket at tage en tester? Nej. Der er en med Cherry Baby. Jeg tror, det er den gode. Ej, den her dufter også ret godt. Det dufter vildt meget. Ja, det er nok. Ja. Do not buy. Flower power. Flower sour. Harry. Hvad er det? Ja, har du ret i. Men det behøver du ikke købe nu, fordi så skal der. Ja, flex. Basic and more. Jeg ser, hvad de har at byde på. Man skal have en bamse. Ej, den er faktisk vildt sød. Den er virkelig sød. Er det her mere hende? Ej, det er den. Ja, sgu. Skal vi tage den med? Ja. Okay. Jeg fik ikke filmet så meget derinde, men vi har fået handlet, og nu skal vi købe noget frokost. Yeah. Der er lige åbnet sådan noget pokeball-sted, så det skal vi. Taste. Det skal vi prøve. Så vi kan også måske give et lille haul, når vi lige har sat os ned. Vi har fået vores drikkevarer. Jeg har fået en hyldeblomst, og Ellen har en Rabarber. sådan der. Jeg har fået med rabarber. Er det stadig dårligt? Okay. Men ja, nu vender vi på vores mad, og så skal vi afsted bagefter. Så har vi fået vores mad. Rater vi det? 8. 8? Ja, det er faktisk ret godt. Ja, sådan 8,5. Og lige olie, det har jeg ændret på det her. Det er nok bedre. Godt. Ja. Anmeldelse.
Ja, det skal vi. De var vildt søde. Ja, det var både virkelig sådan customer service. Og så sådan det god mad, ikke? Jo. Især til prisen. Oh my God. Nu skal vi ud til lufthavnen. Vi er lige blevet færdige med at spise. Og det kan være, at vi kommer lidt for sent. Jeg håber, at vi når det. Det tror jeg, vi gør. Ja. Vi ses i lufthavnen. Eller ikke i morgen mandag. Vi er klar til at hente hende. De andre nu. Hej. Vil jeg sige hej, guys? Hej. Og nu skal jeg gå på toilettet. Okay. Ja. Så nu skal vi. Nu venter vi på Iris. Vi har lavet en gavekur til dig. Ej, det er min yndlingsstol. Jeg har lidt snakket om. Flowermix! Ej, hvor er det nu. Tak. Så godt. Hvordan har du det? Jeg kan ikke trække vejret. Nej. Nej, stop. Konger, please. Oh my God. Jeg har journal i blomster til dig. Jeg har en det er så mange blomster. Det er så skal bruges. Skal vi tænke mig? Du får en ny telefon. Oh my God. Ja. Ej, du ser godt ud. Thanks, girl. Hvad drikker bare? Hvad er det? Champagne? Ja, det tror jeg. Det er sådan brudt. Sådan asti. Ja. Prosecco måske. Det er lækkert. Nu er vi færdige med det der møde. Eller sådan... Møde? Ej, okay. Det tror jeg. Hey vloggen! Update er, at vi er blevet hentet i en minibus, og vi er på vej hjem til Iris for at få pizza. Ja. Så vi er på vej. Hvad hedder din YouTube? Den hedder Anna Bergendorf. Okay. Of course. Der vinker venner på os. Så er vi ankommet alle sammen. Og så varmt. Jo, det er så varmt. Nu er vi kommet ud af bussen, og vi har endelig fået noget luft. Der er lige familiemøde, eller sådan. Sødt. Hvad er det, du har hængende på væggen? Det er ikke os, der er hængende. Det er nogle andre. Er det fra Får du ikke? Hey vloggen. Min telefon har været død indtil nu, så vi fra det. Men vi er her stadig, og jeg skal tage afsted om 2 timer til drive-in bio. Og pigerne er nogle abekatte. Hvis jeg hopper, kan du lave? Du må ikke hoppe. Trust. Kan hun lave en pull-up? Kan hun lave en pull-up? Ej, hvordan er du så god? Nå, Hun har også lavet en update. Min makeup sidder faktisk low-key stadig. Slay! Og chiller nu. Klokken er 7:15. Men jeg tror ikke, når det bare fordi, at hun var alt langsomt. Og nu skal jeg tilbage til mit eget lonesome. I have got no boobs. Vi er på vej. Ja, vi er. Det var hyggeligt at se dig, Iris. Ja, det var. Og toget er her nu. Og jeg skal, jeg skal stå af ved Hellerup for at mødes med mine veninder fra folkeskolen. Wow. Skal I Lynge bio? Ja, det er det til sådan noget drive-in noget. Nu er vi på toget, så. Så er jeg officielt taget fra de andre. Og nu skal jeg vente på mine folkeskoleveninder, der vil komme og hente mig. Jeg skal vente i over en halv time. Ja, det er super fedt. Guys, jeg er blevet hentet nu. Hej. AK Køger. Vi er Hellerup. Lynge biograf. Eller drive-in. Har du nogle kommentarer, du gerne vil knytte til videoen, Liv? Nej. Okay. Det er min fødselsdagsgave. Right. Ja. Okay, vi ses derhen. Så burde jeg jo faktisk ikke betale. Vi er ankommet til det der drive-in bio.
Og ja, kom, vi går på legeplads. Jeg vil godt købe popcorn. Må jeg godt putte den her? Ja, det må du gerne. Så nu er vi på vej til toilettet. Ja. South Fork. South Park? Ja. Amerikansk stil. Jeg kan købe Tama Ninja. Der begynder folk at holde, hvor de ikke skal med klappen åben på pladsen. Så skal noget. Køb den der popcorn, den store. Okay. Popcorn. Hey, de kommer nok for at sige det til os. Nej. Nu siger de til Liv, at jeg kommer. Det var den skønne. Du bare sidde her og vente. Og se, hallo, bare så sødt. Se, hvor skævt vi kigger nu. Ja, det er jo ikke fedt. Dårligt. Hvad laver de? Altså, Jeg går bare ind og kører. Hvad er det for noget med, I holder, hvor I ikke må? Det er meget tæt på, ikke? Nu kører hun der. Ikke lidt vinklet dårligt, eller er det bare mig? Okay, nu skal vi heller ikke blive alt for kritiske. Det er fint nok. Vinkles lidt bedre. Hej, Trille, nu stopper du. Det er fint. Det er acceptabelt. Jeg skifter også lige t-shirt. Der er musik og alt muligt. Hvad sker der? Ej, hvor hyggeligt. Godt, hvordan er vi 4 mennesker her om, baby? Vi ligger 2 om bag, og så 2 ligger med. Vi ligger fucking godt her. Okay, problemet er jo... Jeg kan ikke se vinklen, men jeg håber, den er god. Den er god. Alle dine vinkler er gode, Trille. Slik. De har lavet en ordentlig pose slik. Den her BSS, den får en umiddelbar shout-out, Mads Fransen. Jeg vil sige sådan 7-8 ud af 10. Ej, faktisk Loki, den er ret god. 8,5 ud af 10 måske faktisk. Jeg vil lige se, om der er noget godt i. Er der junglevrål i? Nej, det eneste lakrids, de havde, var heksehyld. Crime on humanity. Det er virkelig crime, det her. Ja, det var alle dem, jeg måtte få. Nej! Hold nu kæft. Jeg passer indtil i gang. Og vi tager dem, fordi nu skal jeg grave efter dem. Ja. Det er din skyld. Nu skal Trille køre, imens at vi har åbent view. Ej, nu er det sandhedens time, og jeg bliver lidt ignoreret lige nu. Har vi det med, at Trille skal køre os lige nu? Mindre ubehageligt. Det er sådan lidt sus, men jeg håber, vi overlever. Det tænker jeg, vi gør. Og nu er drive, og så skal du køre lige. Ej. Nu triller. Okay, men... Og så, ja! Perfekt! Sådan der! Perfekt! Og så livet! Der er sådan en P. Siger du lige? Det giver okay. Det er så mørkt. Og så pluk. Spotlight. Anyways, vi ses, når filmen starter. Ja. Triller. Okay. Begynder lige om lidt. Jeg ved ikke, hvorfor det er så mørkt. Det er mørkt udenfor, Anna. Okay, ja. Så filmen begynder lige om lidt. Vi ses, når den er færdig. Ja. Den 11 ud af 10. Ja. Det er god film. Og god live Godt action. selskab. Det hører, hvad jeg Det der. Ej, Det var virkelig fantastisk. Det var faktisk en ret god film. Kan anbefales både Drive-In og den her How to Train Your Dragon live action. Vi glæder os til toeren. Den skal vi selvfølgelig også ind og se. Skal vi rydde op? Ej, det er da flot. Det ligner lidt, det der band. Nå, ja. Coldplay, det der. Nej, det er ikke Coldplay. Er det? Trille sættes af. Anna, Hej guys. Vi ses. ja, vi ses. Jeg prøver at give dig en high five. Så alle sammen. Så er jeg kommet hjem. Og klokken er lige nu 1:30 eller sådan noget. Jeg fik ikke lige filmet så meget her til sidst, men jeg er også virkelig træt. Og jeg håber, jeg vil gå i fjernmakeup og så gå i seng. Ja, jeg tænker, det er det her for bloggen i dag. Vi ses næste gang.